Hvad foregår her? Ikke noget. Hvad skal det sige? Jeg er nødt til at signalere. Signalere! Nu kan det krafthuske sig være nok! I skal gå ud og hyle, hvilket brød jeg må bruge min damptrykte vandsagsstjern! Drøg det øverste sværk hernede! Jeg skal færdig med lære jernvand! Jeg skal nok! Jeg skal nok! Sæt mig prægtige skule, du er skøn som et tun i leg. De, der siger, du er grim som en ælling, rynket af rust og pittet af... Fanden din lange lemme, dansker! Også se dig herfra, man ikke drønner! Jeg skal nok! SS Marta, prægtige skule, du er skøn som et tun i leg. De, der siger, du er grim som en ælling.